Velkommen til Selvværdsrejsen. En podcast for dig, der elsker personlig udvikling, har store drømme og ønsker at stå stærkere dig selv. Mit navn er Henriette. Jeg er din vært og selvværdscoach. Og sammen med mine gæster vil vi gennem dybe og ufiltrerede samtaler inspirere og motivere dig til at skabe dit bedste liv. Vi dykker ned i emner som selvværd, mindset, manifestering og personlig power. Vi går ofte og føler, at vi er alene om vores tanker, men lad mig fortælle dig én ting. Du er langt fra alene. Derfor deler mine gæster og jeg ud af vores egne op- og nedture på vores rejse. Jeg håber, at denne podcast vil støtte dig på din selvværdsrejse. Tak fordi du lytter med. Hej og hjertelig velkommen til denne uges afsnit af Selvværdsrejsen. I dag er min gæst powercoach Laura Aurora. Laura deler sin rejse om at leve et liv med angst, hvor hun hver dag gik ked af det på arbejde og har svært ved at mærke sig selv. Hun levede et liv, som set udefra var godt, men under overfladen var intet, som det skulle være. Laura valgte derfor at gå fra sin ekskæreste, flytte hjem til sin mormor for langsomt at finde ind til sig selv og sin power igen. Personlig power er mange ting, blandt andet at kunne sætte sunde og kærlige grænser for sig selv. Vi snakker om, hvordan det er vores ansvar, at modtageren forstår vores grænse. Og Laura deler, hvordan hun selv har øvet sig i at sætte sunde grænser og stå ved sine sandværdier. Ligesom jeg selv lever Laura efter et kæmpe fuck ja, og derfor kommer vi også en del ind på energier og at stole på vores egen intuition i dette afsnit. Vi snakker desuden om manifestation og spiritualitet, hvordan Laura bruger spiritualitet til at stå stærkt i sig selv, og hvordan det at manifestere kraftfuldt faktisk er et enormt selvværdsarbejde. Jeg synes Laura er mega sej, og jeg har selv lært så meget af hende. Hun er indbegrebet af power, og hendes historie er så inspirerende, for hun er virkelig beviset på, at dit liv kan ændres. Vi behøver ikke nøjes. Vi behøver ikke blive ved med at gøre det, vi har gjort indtil nu. Vi har et valg. Og jeg tror personligt på, at verden bliver et meget federe sted at være, når vi tør at gøre det, som føles rigtigt for os. Jeg håber, at dette afsnit kan være en hjælp til dig, der kæmper med angst, og give dig en følelse af, at du ikke er alene på din rejse, og vide, at der er en vej ud. Men før vi går i gang, vil jeg gerne lige komme med en hurtig disclaimer for afsnittet. Laura og jeg optog online, og jeg ved altså ikke helt, hvad der er gået galt med Lauras spor, men der er så desværre lidt skratten og støj i lyden. Laura sidder desuden på sit kontorfællesskab, og derfor vil du også på et tidspunkt kunne høre hendes kontorkollegaer i baggrunden, da de virker klar til fest. Men jeg håber, du vil tage det som en del af oplevelsen og kan beordre med kvaliteten, for der er virkelig så meget guld at hente. Lad os byde et varmt velkommen til Laura. Hej Laura, og velkommen til. Tusind tak, Henriette. Tak for at jeg måtte komme. Ja, og tusind tak, fordi du havde lyst til, og jeg er så glad for, at du havde lyst til. Selvfølgelig. Så vil du ikke starte med at fortælle lidt om dig selv? Jo, det er jo et stort spørgsmål, kan man sige. Fortæl lidt om dig selv, for det er jo, hvad skal jeg sige? Skal jeg snakke om mit arbejdsliv, eller skal jeg snakke om mine hobbyer? Men ja, som sagt, mit navn er Laura Lup. Jeg arbejder som powercoach til hverdag. Driver en selvstændig forretning, som jeg har gjort i 3 år nu på fuld tid. Lidt over 3 år nu. Startede ved nedlukningen, gik jeg fuld tid i min forretning, så det er jo meget godt timet. Jeg hjælper modige mennesker med at tage poweren hjem. Så alt hvad jeg laver, det handler om personlig power i dig selv, i dine relationer og i din forretning. Så det er sådan groft sagt, hvad jeg laver. Tak Laura, og jeg ved jo, at grunden til, at du også er så passioneret for det her emne og laver det, du gør i dag, det er jo, fordi du netop har gået hele vejen selv. Og det er jo netop din rejse, vi skal snakke om i dag. Så hvis vi lige spoler tiden tilbage til den gang, hvor du startede din egen rejse med at vende frygt til power, hvor langt skal vi så tilbage? Ja, hvor skal vi så tilbage? Jeg tror, det var min frygt fyldte allermest for mig. Det har været tilbage i 2015-16 stykker. Der havde jeg enormt voldsom angst og havde en hverdag, hvor jeg læste en kandidat på universitetet. Jeg boede sammen med i gåseøjne den perfekte partner, udadtil i hvert fald. Vi havde lejlighed og hundevalg, og jeg havde 3 studiejobs, og jeg fik gode karakterer på uni, og alt var ligesom som det burde være udadtil, og intet var som det skulle være indadtil. For jeg vågnede op og græd, og tog en fast mascara på, og så gik jeg på arbejde, og så græd jeg på arbejdet igen på toilettet, og så sad jeg der og græd, og så kom jeg hjem, og så skulle jeg gå med hunden, og så græd jeg igen, og så kom min kæreste hjem, og så prøvede han at trøste mig, og så græd jeg mig selv i søvn, og det var basically mit liv, hvor det var aller værst i min angst. Og det var simpelthen fordi, jeg havde fået sat mig i et liv, hvor jeg levede det på andres præmisser. Jeg gjorde det, jeg troede samfundet og mine forældre og mine venner og mine partner og hvad folk synes, jeg skulle. Det kan jeg jo så i dag sige folk hvem. Men det kunne jeg ikke finde ud af at spørge om på det tidspunkt. Så vi skal tilbage til der. Og der havde jeg en nytårsaften fra 15 til 16. Der holdt jeg det sammen med en partner, vores hundevalg. Og jeg kan tydeligt huske, at sådan, det tog mig
14 dage og prøve at finde noget tøj, jeg kunne have på til nytår, fordi jeg var så ulykkelig over min krop, og jeg var tyk og grim og ulækker, og der var ikke noget, der passede mig, og jeg kunne slet ikke holde ud, at nogen skulle se bare 1 millimeter af min krop, fordi jeg var så bange i min krop og utilfreds i min krop, og havde endelig fundet en kjole, der lignede lort, men noget jeg kunne have på. Og så holder vi den her middag for os selv, og jeg sidder bare og tænker, fuck, en kedelig aften, og jeg var slet ikke det vilde, og jeg havde dækket et rigtig fint bord og prøvet at gøre noget ud af det. Og jeg havde så dækket bord med min antikke Holmegaard vinglas. Og det er et sted, jeg har fået min far, og det betyder sådan enormt meget for mig. Og så da vi rydder af, så tager de vinglas med ud i vasken, og så taber jeg et af vinglassene i vasken, så det går i stykker. Og jeg knækker fuldstændig sammen over det her knuste vinglas. Og jeg indser på det tidspunkt, det handler nok ikke kun om vinglasset. Det er nok ikke bare det her enkelte vinglas, der går i stykker, som gør, at jeg nu knækker så voldsomt sammen. Så det var egentlig der, mit helt konkrete wake-up call var. Det var der, hvor jeg ligesom fik øje på, hvor meget nede på rock bottom jeg egentlig var på det tidspunkt i mit liv. Og hvor ked af det, jeg egentlig var i det her liv. Så der besluttede jeg mig for, nu skal der ske noget. Jeg havde længe gået og tænkt, det nok ikke var det rigtige parforhold, og vi boede i Vanløse på det tidspunkt, en del af København, som jeg overhovedet ikke føler mig hjemme i. Altså jeg synes, Vanløse er helt kedeligt for mig, for jeg er sådan en indre bypige. Så Vanløse det er meget forstadsagtigt, så jeg synes slet ikke, det var hyggeligt at bo der, og det var bare slet ikke mig. Så jeg ventede til vores eksamener var overstået, han læste også dengang. Og da han kom hjem fra sin sidste eksamen, så sagde jeg til ham, nu stopper vi, nu slår vi op. Og det gjorde vi, og jeg flyttede ud og flyttede hjem i min mormors kælder. Det eneste sted, jeg havde at flytte hjem. Mine forældre bor i hver sit udland, så jeg havde ikke noget barndomshjem eller noget, jeg kan vende hjem til. Så min mormors kælder flyttede jeg hjem i, og så skabte jeg et mantra for mig selv, der hedder, hvis det ikke gør dig glad, skal du ikke gøre det. Og så startede det lige så stille derfra. Så købte jeg en selvudviklingsbog, og jeg kan huske, at jeg bare synes, det var så flot. Jeg synes, det var så pinligt, at jeg skulle købe en bog om selvudvikling, fordi det burde jeg jo have styr på. Hvor er det flot, og så var der nogen, der skulle se mig købe den, og jeg gå ind i butikken med dem, og hvor var det bare mega pinligt. Jeg tænkte sådan, så jeg havde den derhjemme, og det var en fucking svedig bog, jeg købte. Jeg købte selvfølgelig det, der kaldte på mig intuitivt, og det var en bog, der hedder Warrior Goddess Training, som virkelig handler om at stå op for sig selv og være sådan en warrior goddess, og det talte bare sindssygt godt til mig, og hvem jeg er som person inderst inde. Så den der bog har bare vækket noget i mig, og klart anbefale den, hvis du er ny i selvudvikling og har læst den, eller hvis du bare ikke har læst den. Den er pissegod, men virkelig god som også en nybegynderbog i selvudvikling. Så havde jeg fået den her nye selvudviklingsbog, og jeg boede stadig hjemme i min mormors kælder, og det kan altså godt anbefales at bo lidt hos sin mormor, når man har ondt i hjertet og går igennem knust parforhold, og det gør jo pisse ondt. Og når et parforhold går i stykker, så handler det ikke bare om, at du mister din partner, din sexpartner, du mister også din bedste ven, og du mister også den fremtid, du troede, du ligesom havde planlagt, så det er jo voldsomt at gå igennem breakups. Det er jo de største healingsportaler, vi har. Så at bo hjemme hos min mormor der, hvor jeg fik lavet mormormad og blev nusset om og fik serveret morgenmad, og så var der brød fra bageren om søndagen, og sådan virkelig blive hygget om. Det kan jeg highly recommend. Men jeg boede der ikke så længe. Jeg boede der i 4 måneder, tror jeg, eller sådan noget, 5 måske. Og så flyttede jeg ind til en veninde. Jeg fik en hems i hendes stue i Nørregade i København. Og det er lige, hvis du ikke bor i København, så er det lige sådan en Nørreport, så du kan ikke komme mere centralt. Og vi boede ovenpå en stripklub, en irsk klub og en diskotek. Wow, det lyder larmende. Det var rigtig larmende. Og hun var også i breakup. Der var plads til mig i lejligheden, fordi hendes kæreste lige var flyttet ud. Så vi boede der og havde hver vores par lækre andebukser på. Og så har vi bare drukket kamp meget vin og gået rigtig meget i byen. Og bare haft en mantra, der hed min glæde først. Og alt vi har lavet, det har bare handlet om min glæde først. Mens jeg boede der, startede jeg på mit speciale på universitetet, hvor jeg også rejste rundt i Grønland for at lave mit feltarbejde, og jeg blev mere og mere nysgerrig på sådan selvudvikling, og jeg var begyndt at høre podcast, og jeg var begyndt at se YouTube-videoer, og hvis jeg hørte noget, jeg kan tydeligt huske sådan, jeg lavede yoga på det tidspunkt, så kan jeg huske, der var en yoga, der snakkede om chakra, hvor jeg var sådan, chakra? Hvad fanden er en chakra? Så var jeg inde og googlede YouTube, hvad er chakra? Og det er sådan en energihjul, du har i kroppen, kan man sige. Og mit hoved slet ikke forstå det. Fordi jeg kommer fra mine forældre i medicin. Min far er læge, min mor er intensiv sygeplejerske, så jeg er vokset op på hospitaler, jeg er vokset op med naturvidenskab, og jeg er overhovedet ikke vokset op med noget, der minder om spiritualitet. Så det der med sådan, hvad er energi i kroppen, og hvad er det for noget? Det kan man da ikke have, og kroppen det er jo bare sådan en fysisk ting, og
Så begyndte jeg sådan at kigge ind i sådan, krop er mere end en fysisk ting. Hvad er universet for noget? Altså, det er ikke noget, jeg har vokset op med at kende til på nogen mulig måde. Det er noget, jeg har tilvalgt, så jeg begyndte at lære mere og mere. Og jeg udvidede min omgangskreds med nogle veninder, der var spirituelle. Så fik jeg en veninde, der var numerolog. Så fik jeg en tolkning af mit navn, og jeg var sådan, holy fuck, det passer bare her meget, mand. Og det kunne jeg jo ikke forstå. Så købte jeg nogle flere tolkninger til nogle andre veninder, og så lavede hun dem, og så passede de også, og det kunne jeg jo slet ikke. Altså mit lille akademikerhjerne kunne slet ikke rumme det. Så tilmeldte jeg mig en numerologiuddannelse, for så blev jeg nødt til at finde ud af, hvordan det virker. Den er jo ikke så meget længere, jeg blev bare nødt til at undersøge det. Så er jeg på numerologistudiet, mens jeg skrev mit speciale færdig, og jeg havde endnu et heartbreak. Nok det mest voldsomme heartbreak, jeg har haft. Det har været min største forelskelse, jeg havde heartbreak over dengang, mens jeg færdiggjorde mit speciale, og min lillebror, han var også meget syg på det tidspunkt, så jeg færdiggjorde speciale, havde en syg lillebror, prøvede at elske mig selv, og så havde jeg et heartbreak oveni, så startede jeg på et studie med numerologi. Så det var sådan meget story of my life, at der sker 800 ting på samme tid. Men ja, utroligt nok, så blev specialet færdig, og jeg blev fastansat i sundhedsforskning, så jeg har arbejdet 3 år i sundhedsforskning, og som studentermedhjælper, og skrev også sundhedsforskningsbaseret i mit speciale, som jo går stik modsat, at jeg læste numerologi ved siden af. Så på det ene sted sidder jeg og læser medicinske betegnelser og arbejdspraksis i sundhedsvæsenet, og på den anden side sidder jeg og læser, hvorfor er nummer 17 et super fedt tal? Men det var det bare. Det var bare skide sjovt. Så jeg bliver fastansat, og i løbet af min fastansættelse har jeg også mit navneskifte, mit numerologiske navneskifte foregår i efteråret 2018. Det vil jeg være oppe på. Som også er en intens proces, hvis nogen af jer sidder derude og skifter navn numerologisk. Det er en intens healingsproces, det er en intens udrensningsproces, der foregår energetisk i det der, som er vild. En vild oplevelse at være i. Ja, vil du ikke prøve at fortælle lidt om, hvad det er, der sker? Jeg kan huske, du engang lavede sådan en reel, hvor du fortæller, at det er bare sådan, energierne går bare helt amok. Jo, jamen det er jo forskelligt, hvordan nogen fra person til person. Det er også forskelligt, hvad for nogle energier du træder ud af, og hvad for nogle energier du træder ind i. Jeg er trådt ind i en energi, der handler rigtig meget om kommunikation og spotlight. Det vil sige, at jeg lige pludselig kunne mærke, at jeg blev set på en helt anden måde, end jeg nogensinde har gjort før. Og energien for spotlight, den sidder også meget i halsen, omkring dit halschakra. Så jeg fik også hold i nakken i 5 uger i træk, kan jeg huske. Som var ret intenst. Og så lige pludselig så kunne jeg bare finde ud af at sige ting, jeg ikke kunne finde ud af at sige før. Altså sådan, jeg havde sådan en rigtig sjov dag, hvor jeg havde været på museum med en fyr, og jeg havde sagt til ham før, det er ikke en date. Jeg vil ikke date, men jeg vil rigtig gerne med dig på museum. Vi har det pisse sjovt, bare lige ikke en date. Og vi så på museum har det godt, og når vi så kommer ud, så spørger han mig igen, om vi godt kan date. Og gamle Laura, hun ville have lavet sådan en, nu skriver jeg også sådan, jeg tror måske, jeg skal hjem. Det tænker jeg også. Og så ville jeg sådan fnise mig ud af at skulle svare, fordi jeg ikke kunne sidde og rumme og sige nej for en anden menneske, fordi hvis han nu blev ked af det, kunne jeg ikke lide. Og i det øjeblik, så kan jeg kigge ham i øjnene, og så siger jeg til ham, du er pissesød, og jeg kan rigtig godt lide dig, men jeg er simpelthen ikke tiltrukket dig på en kærestemåde. Jeg vil rigtig gerne bruge tid med dig som din ven, men jeg kan ikke som din kæreste, så der må du lige overveje noget, du har lyst til. Og da jeg så gik derfra, kan jeg huske, jeg var sådan, var det mig, der sagde det? Wow, sindssygt. Så sådan kommunikationsskillelsen er bare blevet meget vildere. Og det er jo nogle, jeg virkelig også kan mærke nu, ikke? At jeg lever af at være på Instagram, og jeg står frem i min forretning, og det er jo et personligt brand, jeg har. Det havde jeg ikke gjort, da jeg levede i de gamle navne. Ja, så det var ret vildt at skifte ind i den. Hvad sker der så? Jo, jeg har mit job på forskningscenteret, mit voksenjob kalder jeg det, mit fuldtidsjob har jeg 1 år. Og jeg mistrives. Ikke fordi det var et dårligt arbejde, ikke fordi kollegaerne var dårlige, bare det der med, at du skulle være der hele tiden. Og frihed er min primære værdi, og især fysisk og tidslig frihed. Altså sådan, jeg er et B-menneske, du skal ikke komme og fortælle mig, at jeg skal møde kl. 8 om morgenen og sidde til et møde. Er du helt væk, eller hvad? Ikke? Altså sådan, jeg duer ikke, min hjerne duer ikke. Jeg vil gerne arbejde om aftenen, jeg vil sove til jeg vågner, og det kan man bare ikke, når du har et 8-4 job. Så da min kontrakt udløb efter 1 år, så søgte jeg kun 1 job, fordi jeg synes, det lød spændende. Og så sagde jeg ligesom til universet, hvis jeg ikke får det her ene job, så er det nok, fordi jeg skal til Indien og blive yogalærer.
Og så fik jeg ikke det ene job. Så måtte jeg jo tage mig selv på mit eget ord, og så tog jeg en måned til Indien. Ja. Ej, og jeg synes bare, det er så fedt, at du bare sådan står ved det, at nu har du sagt, du gør det, og så gør du det bare, fordi jeg tænker bare, altså dit ego må da bare have sådan skreget på livet løs der. Ja, er du gal, men vi er jo opdraget til, at du skal have et arbejde, og hvad nu med økonomien, og nej, så får du ikke noget løn, og så rejser du, og du har ikke noget ekstra løn, og jeg har jo heller, altså, jeg er ikke sådan en opsparingsmenneske, det er en skill I have yet to master, så det er sådan, jeg havde ikke nogen opsparing, jeg brugte bare sådan, råb og stupper den løn, og så smuttede jeg til Indien, jeg tror måske, jeg havde sparet lidt op, og så havde jeg betalt noget teacher training over 2 måneder for inden, men sådan, så rejste jeg faktisk dagen efter, vi begravede min farmor, rejste jeg til Indien. Og min farmor vidste godt, jeg skulle derned, og min farmor, hun har lavet yoga hver dag i 42 år. Wow. Ja, så det var bare sådan en fin proces med min sorg at være i Indien, og ligesom connecte med min farmor igennem yogaen, som havde betydet så meget for hende. Og ja, så kom jeg hjem sommer 19 til dagpengesystem, og jeg kan huske, sådan, jeg lander søndag klokken arm efter en røvbøvlet tur, hvor alt der kunne gå galt, gik galt, og så mandag morgen klokken 8 skal jeg bare møde på jobcenteret. Fedt. Ja, og var det ikke også noget med, at faktisk begge dine kort blev bare sådan lukket? Ja, det er en anden rejse. Det var da jeg var på, da jeg backpackede i Mellemamerika på sabbatår. Jeg kom jeg først hjem, da de havde spadet alle mine kreditkort. Men hvis de havde spadet dem, hvordan i alverden kom du så hjem? Jamen, jeg havde en flybillet. Nå, okay. Den havde du bestilt inden. Ja, jeg havde bare blevet med at rykke den. Jeg har rykket flybilletten hele tiden. Okay, det var heldigt nok. Og så fik jeg nogle af mine venner til at betale for mit hotel, eller hostel har det været dengang, ikke? Så betalte de mine sidste nætter på mit hostel, og så har min mor overført penge til dem hjemme fra Danmark, og så har de hævet et par $100 til mig. Jeg tror, vi var i USA til sidst. Og så havde jeg lige et par $100, og jeg kan tydeligt huske det, fordi min dankort var spærret, da jeg skulle til at købe mine Marc Jacobs solbriller. Ja, okay. Og jeg tror, det var sådan, nej. Hun var sådan, jo. Så fik jeg min veninde til at købe dem for mig. Hvor gammel var du der? 20, tror jeg. 20? Så hvad sagde dine forældre og dine venner til det? At jeg rejste, og min kort var spærret, eller hvad? Ja. Altså, hvad sagde de til det? De grinede bare af mig, tror jeg. Ja. Min mor var meget det er da fedt. nu skal du snart hjem, hva'? Hej mor, nu kommer jeg hjem, fordi nu har de spadet min kort. Men jeg skulle hjem og bo lidt hos min mor på det tidspunkt, så jeg havde ikke noget husleje i starten. Det er jo nemt at være ung og vild, når du ikke har en husleje. Ja, det er jo det. Jamen, du kommer hjem fra Indien. Ja. Og hvad sker der så? Kommer hjem til dagpengesystemet, og jeg skal jo søge en helvedes masse jobs, som man jo skal, og det gør jeg, fordi i gåseøjne, man skal jo have et arbejde. Noget jeg stadigvæk troede på det tidspunkt, og jeg havde på det her tidspunkt ingen tanke om, at jeg kunne starte selvstændig forretning. Jeg havde dengang en veninde, der var selvstændig, og jeg kunne slet ikke fatte, at man kunne være selvstændig på den måde, og det virkede fucking nice. Men jeg kunne ikke se, altså sådan, hvad skulle jeg dog kunne bruges til? Altså sådan, hvordan skulle jeg kunne lave en forretning? Jeg havde jo bare en kandidatgrad i etnologi. Hvad skal man dog kunne bruge det til? Og i dag så kan jeg jo godt sidde og grine lidt sådan, hvorfor skulle nogen så give dig et arbejde, hvis du bare har en kandidatgrad i etnologi, når du ikke selv kan skaffe noget? Det er også en begrænset overbevisning, ikke? Du kan jo være selvstændig inden for alle brancher. Selvfølgelig kan du også være selvstændig kulturanalytiker, som etnologer er. Men jeg tænkte lidt over det, summede lidt, og jeg havde lavet et CVR-nummer, for jeg havde lavet nogle numerologisessioner, sådan hister her, og ikke rigtig snakket så meget om det, men sådan delte det med mine venner. Jeg synes, det var spændende, og jeg var meget fascineret af numerologien i starten. Og så hen over sommeren var jeg bare sådan, og så begyndte jeg at undervise i yoga, og jeg kan tydeligt huske, at sådan, jeg blev kontaktet af FC Nordsjællands Superliga-hold, og spurgte, om jeg ville undervise dem. Yeah. Det er min første yogakunde, som kontaktede mig. Og det tog jeg over som sådan en ret vild tegn for universet, om sådan, hey, du skal den vej, girlfriend, afsted med dig. Havde du et CVR-nummer der, eller oprettede det først senere? Jeg oprettede mit CVR-nummer den 23. oktober 2018, fordi det er en fucking god dato. Okay, må jeg spørge, hvorfor er det det? Hvad er det, der det, gør ved det? Det er energierne, der er sat sammen. Der er nogle pengetriadetal i og sådan noget. Det er en god kommunikationsdag, og nu kan jeg ikke huske hele setupet på dagen, men det var en rigtig god dag. Så vi var 3 fra numerologistudiet, der mødtes hjemme hos mig og lavede hver vores forretning den dag, fordi det var en pissegod dag.
Nice. Ja, havde vi sådan en start your business party. Ej, fedt. Jamen, jeg ved jo ikke så meget om det der nomologi, så jeg vil bare lige høre sådan. Ja. Det lyder mega spændende i hvert fald, og mega fedt, at I gjorde det sammen, så det også blev sådan en begivenhed, man husker, når man bare sidder derhjemme og sådan, nå ja, nu gør jeg bare lige det her. Ja, det var super godt. Det var virkelig sjovt. Ja, så det havde jeg jo på det her tidspunkt i sommeren, så jeg begyndte bare sådan lige så stille at skrive. Jeg lavede sådan nogle, jeg kaldte det navneindsigter på min Instagram, mit private Instagram dengang. Så sådan, hvad hedder du? Så siger jeg lidt om dit navn. Og folk elskede det. Så jeg kan huske, at det var sådan, jeg havde sat den op og tænkt, der er måske min mor og 3 andre, der skriver. Og første gang jeg lavede den, dengang havde jeg en offentlig privat profil. Første gang var det sådan 45 mennesker, der skrev ind, hvor jeg tænkte, hold kæft mand, det var mange. Og så lavede jeg det igen efter nogle måneder eller sådan noget. Og så var der over 100, der havde skrevet ind. Og det var den dag, jeg lærte, at du kan maks have 100 stories på en dag. Shit, havde du seriøst det? Jeg havde 100 stories. 100 stories. Og jeg havde fuldstændig smadret, seneskede hinder. Altså sådan, jeg havde ondt i mine arme af at sidde sådan op til telefonen den dag, kan jeg huske. Og så tænkte jeg, måske jeg bare skulle oprette en business-profil. Og så gik jeg i noget tid med mit selvværd der, og sådan, det kan jeg ikke. Jeg kan tænke mig, hvem skulle følge mig, og det er også lidt pinligt. Og tænk, hvis mine venner ser, at jeg snakker om numerologi. Tænk, hvis dem fra forskning ser, at jeg snakker om numerologi. Nej, så dræber jeg mit eget navn inden for branchen, så kan jeg aldrig få et job som forsker igen, fordi de kan se det her. Det er bare så pinligt, og jeg tør ikke sige det. Og det var så sjovt. Jeg kan huske, da jeg oprettede min business Instagram, der brugte jeg mit mellemnavn, Aurora. Så jeg kaldte den lauraaurora.dk. Det er det, jeg brugte til at starte med i min forretning. Og det gjorde jeg, fordi jeg ikke turde bruge Laura Loop dengang. Jeg tænkte, så kan jeg adskille det, så er der ligesom sådan Laura Loop, den rigtige Laura, og så er der sådan forretningslaura, fordi jeg ikke turde træde helt ind i at owne. Laura Loop er også hende, der er numerolog. Det er også hende, der er selvstændig. Det er også hende, der snakker om personlig power og alle de her ting, jeg snakker om. Jeg turde simpelthen ikke own det på det tidspunkt, så jeg skjulte mig lidt ved at bruge mit mellemnavn, i stedet for bare at træde frem og bruge mit rigtige navn, som jeg gør i dag. Jamen, jeg sidder så og tænker på, at du havde vel også skiftet, eller som jeg husker det, havde du så ikke skiftet dit fornavn, mens du faktisk var der? Jo, det har jeg. Så de vidste jo godt et andet sted. Jo, men de ved, altså sådan, jeg har skiftet hele mit navn. Det eneste oprindelige fra mit navn, det er Loop. Det er det eneste, jeg er født fra mit navn. Ej, det er sejt. Det har jeg aldrig hørt, at man kunne hedde sig sådan. Det troede jeg faktisk, du havde selv valgt. Det er mit eget. Det er mit fødte. Så sådan, og jeg har aldrig, det fødenavn, jeg har jeg aldrig kunne lide. Så jeg har altid, da jeg var helt lille, har jeg også prøvet at komme med nye navne. Og da jeg var 15 år, så fik jeg så lov til at få et mellemnavn, hvis jeg stoppede med at plage. Og der tog jeg så Laura, for jeg vidste bare, det er det, jeg skulle hedde. Altså jeg er født til at hedde Laura, jeg vidste det bare. Og da jeg så kom ind på numerologiuddannelsen, så læste de jo og tolkede mine undervisere på mit navn, og så sagde de også til mig, du er født til at hedde Laura. Og dit fødenavn er slet ikke det rigtige til dig. Det er en energi, der er helt off i forhold til, hvem du er. Så du er født til at hedde Laura. Og så var det jo super nemt for mig at slette mit fornavn, som jeg aldrig kunne lide. Det var bare det med at fortælle det til forældrene, som jo var det sværeste, ikke? Jo, ja, hvordan tog de egentlig det? Min mor blev lidt såret. Hun fortalte mig, og det er en historie, jeg har hørt tit. Din far og jeg kunne aldrig blive enige om noget. Det eneste, vi kunne blive enige om, det var dit navn. Din mor har endda fået 2 navne, for der kunne vi ikke blive enige. Men kun dit navn, og du var bare... Nej, man kunne bare se det lige så snart du blev født, at du bare var sådan rigtig lille. Og sådan, ja, og det var jeg så i 28 år. Og nu har du så en Laura, der til gengæld elsker navnet. Og jeg har det stadig sådan, når nogen siger Laura, kan jeg få sådan helt sommerfugle i maven, fordi det faktisk er mit navn. Ja, og det var hvor dejligt. Ja. Du oprettede din businessprofil og brugte dit mellemnavn i stedet for. Ja, yeah. Og så startede jeg ligesom bare derfra og begyndte at dele om journaling, som jeg jo er enormt passioneret omkring, og alle de her ting omkring personlig power, og fra frygt til power var jo min tagline i alle de år, jeg havde min forretning på dansk, som jo virkelig det, jeg også er passioneret omkring, sådan lær dit ego at kende, forstå, hvornår det er din frygt, der snakker, hvornår det er din intuition, hvornår noget er rigtigt for dig, hvornår noget er forkert for dig, hvornår du er dig, hvornår du er den andre, synes du burde være. Og så begyndte jeg at snakke mere om det, og jeg har sat nogle numerologi-ting til salg. Jeg laver årsindsigter, hedder de på dansk. På engelsk hedder det en energetic forecast, hvor jeg ligesom sådan tolker ud næste år, hvad sker der for dig. Dem lavede jeg rigtig mange af den jul, kan jeg huske. 1-til-1 numerologisessioner havde jeg rigtig mange af, lydfiler med numerologiske tolkninger.
Så begyndte jeg at sælge, hvad fanden kaldte jeg det? Livssamtaler, tror jeg. Fordi jeg ikke turde kalde det coaching, fordi jeg jo ikke havde en coaching-certificering endnu. Så det kunne jeg jo ikke. Og der solgte jeg nogle, jeg kan huske, jeg havde 3 klienter, der købte til sådan en helt latterlig pris. Jeg solgte 5 sessioner for, var det 1495 for 5 sessioner, 1 til 1, inklusiv moms. For 5 sessioner. Og der var 2 kvinder, der købte det. Og min 4. klient købte så et forløb til 10.000. Så jeg lavede sådan ret højt spring derfra, fordi jeg kunne se forskellen. Var det dit forløb for Higher Shine? Det var mit forløb, Find dit højeste potentiale, som var forgangeren til Higher Shine. Ja. Okay. Så første hold havde jeg 4-5 kvinder på. Der er stadig nogle af dem, der vinder. Det er mega fedt. Og så hold 3, der havde jeg 9, kan jeg huske. Det var sindssygt intens, fordi der havde jeg 9 kvinder, som alle sammen var meget aktive i min indbakke. Så der havde jeg virkelig klienter, der var der 24 timer i døgnet, så der lærte jeg også at sætte grænser i min forretning. Meget vigtig ting. Ja, hvordan begyndte du så på det? Hvad var det for nogle grænser, du begyndte at sætte for dig selv? Det var, hvornår jeg må gå ind og kigge på Instagram, var det dengang, de kontaktede mig på. I dag har jeg mine klienter på Voxer, som også er en grænse, kan man sige. Og til jer, der ikke kender Voxer, så er det en walkie-talkie-app. Så nu har jeg alle mine klienter på Voxer, så jeg kan tjekke ind hos dem, uden jeg skal ind og tjekke på Instagram, uden jeg skal besvare noget på Instagram. Så jeg kan være offline for verden og online for mine klienter, hvis jeg vil. Og også bare sådan noget med at sige til mine klienter, jamen, du kan skrive 24/7, men jeg tjekker altså kun i hverdagene. Og jeg tjekker i hverdagene mellem 10 og 18. For i starten havde jeg sagt, der er 24/7 support. Så jeg havde jo klienter, der sendte voice notes. Jeg havde en klient, der engang ringede til mig sådan en fredag aften, fordi hun var så stresset over, eller hendes forældre havde sagt, så prøvede hun at ringe til mig. Og det er jo sådan, det er jo et ret usundt arbejdsliv for dig selv, du skaber, ikke? Det er jo ikke det, du er ude på. Så det med at sætte grænserne også op for mig der, og hvordan og hvorledes. Nogen har jo sendt mig altså sådan noget 10-20 voice notes i træk af flere minutter, hvor jeg også er sådan, det er faktisk overhovedet ikke det, supporten handler om. Supporten handler om, hvis du har et spørgsmål, eller hvis der er et eller andet, så også at jeg kunne blive mere klar i mailet med, okay, jamen hvis du ikke, altså sådan, det er jo tydeligvis mig, der har kommunikeret noget galt. Fordi hvis min klient tænker, det er okay, jeg sender dig 20 voice notes i træk af 5 minutters varighed, og synes det er ok, så er det mig, der har formidlet noget dårligt. Så hvad er det, jeg har formidlet dårligt? Så hele tiden gå ind og tage ejerskab, når der er noget i min forretning, der ikke fungerer, så er det mig, der har formidlet noget dårligt. Det er aldrig klienten, der er dum, eller klienten, der har gjort noget forkert. Det er mig, der har formidlet dårligt, eller mig, der har overtrådt mine egne grænser i min forretning. Så nu har jeg også noget, der hedder et kærlighedsgrænsebrev, som alle mine klienter får, hvor der står præcis, hvad de kan forvente af mig, og præcis, hvad jeg forventer af dem. Så der bare er forventningsafstand fra start. Ja, og det er så vigtigt. Mega fedt. Ja. Så kan de ligesom også se, okay, sådan her, og det tror jeg alle er rigtig glade for et eller andet sted, så man netop ikke overskrider hinandens grænser hele tiden, og sine egne. Ja, noget af det jeg også ved, du snakker rigtig meget om, det er jo, at den person, der overskrider dine grænser mest, det er dig selv. Oh yes. Så var det ikke svært for dig at overholde dine grænser i starten, når du lige pludselig sådan havde dem, de her grænser? Okay, men også fordi så har jeg jo ligget og scrollet på Instagram, på min private Instagram, og kigget på hundevideoer, noget jeg nyder rigtig meget. Og så kan man jo se, når der er en notifikation på den anden Instagram, men jeg kan jo lige gå ind og se, det er Shanae, der har skrevet, hvad har hun skrevet? Så har jeg læst den. Hvis jeg har læst den, så skal jeg også svare den. Og så det er jo det med, at jeg selv bare sådan, jeg kan kigge, hvem har skrevet. Nogle gange så har skriver mine venner også til min business Instagram, så det er den, der er poppet op, når de har søgt på mig. Så kan jeg se, men min ven Hanne, hun har skrevet her, så kan jeg godt lige svare Hanne på mine, og så kan jeg lade de andre være. Og sådan. Så det er helt klart med at selv gøre det. Og sådan, jeg gør det også med Voxer for eksempel. Jeg har kontakt med min mentor også igennem Voxer. Så det med, jeg kan godt gå ind og svare min mentor og snakke med min mentor, og ikke svare mine klienter. Fordi det er ligesom retningslinjerne for, at min forretning skal kunne fungere, at jeg også har mit space, ikke? Jo. Så at skille ad. Jeg har også en meget klar ramme med, at mine klienter skal kontakte mig på Facebook for eksempel. Så der skriver jeg også bare sådan, hej, jeg kan se, du er kommet ind på min messenger, jeg henviser lige til her. Så hele tiden holde fast i de der grænser. Men jeg vil sige, sådan, der er udover det der hold, og det har så været tilbage i sommeren 2020. Siden da synes jeg ikke, der har været nogen sådan grænseprægende klienter. Jeg bare har været klar i spyttet. Jamen det er jo dejligt. Altså så ved man, som du siger, at man har været klar i spyttet. Og nu siger man, at du har. Præcis. Det er også en af mine kæpheste. Ja. Hvem er man?
Jeg synes, det er sådan, du sætter lige en armslængde imellem os to i samtalen, fordi du tager dig selv ud af samtalen og generaliserer den, så det er overhovedet ikke en dig og mig samtale, så er det en mig og det du lige tænker, du vil indbyde i samtalen. Så jeg føler, jeg kan Lige mærke præcis. det, når du siger mand. Ja, og det er også en måde at distancere sig selv fra noget. Nu er det lidt svært, så nu sætter vi bare en person, der ikke findes på, som hedder mand. Præcis. Altså, man kunne godt synes, det er lidt hårdt at. Nå, hvem er mand? Det er det. Okay, så hvis vi lige spoler tiden tilbage igen på sporet. Du begynder at få klienter, og begynder at sætte grænser for dig selv. Og hvordan går det så ellers? I forretningen, eller i livet, eller i det hele? I det hele, I guess. Dit liv bliver vel lidt din forretning, eller sådan. Ja, du skal i hvert fald lære at finde den der balance. Ja, i starten der var det meget, også fordi det var lockdown. Jeg var jo nystartet selvstændig i lockdown, og jeg bor alene, så jeg havde jo ikke andet at lave end arbejde, så jeg arbejdede jo altså sådan helt åndssvagt meget i starten, hvad har jeg arbejdet. Det var en meget normal arbejdsdag, jeg ville vide på 15 timer i starten. Men jeg forstod ikke helt, at jeg lavede arbejde, fordi jeg hyggede mig jo bare på Instagram. Ja. Og mit arbejde var slet ikke særlig sådan struktureret i starten. Hvis jeg kunne gøre det om, så ville jeg helt klart have fået en business coach, som altså sådan, ligesom mig selv er så meget Virgo, at man kan strukturere tingene, så jeg havde fået hjælp fra start. Kæft, hvor er der meget. Jeg har gjort dobbelt, eller jeg har brugt 28.000 timer på at google, hvordan man gør, fordi at jeg var for stedig til at bruge penge på at have et menneske, hvor jeg kunne spørge, og de så kunne svare på sekunder, og så havde man svaret. Ja, så der er virkelig brugt mange timer på et dødssygt googleri. Og hvad er bogføring, og hvad er kvartmoms, splitmoms, hvad kan man det? Er det noget, man kan trække erhvervsandel fra, eller altså sådan. Ja, alt det sjove. Alt det sjove, ikke? Lave hjemmeside og sådan noget, branding og sådan noget. For mig så er hjemmeside og branding det kedeligste i hele verden. Jeg vil hellere bogføre mit momsregnskab, end jeg vil sidde inde i Canva og lave noget som helst. Er det rigtigt? Ja. Ja, og jeg gider slet ikke. Jeg synes, det er det kedeligste i hele verden. Altså sådan. Ej, det er sjovt, fordi du er jo meget kreativ, ved jeg. ja, altså sådan, det er jeg, men sådan, jeg er ikke så, altså jeg er ikke æstetisk, det lyder forkert, men sådan, jeg går ikke op i, at tingene ser perfekte ud. Jeg går op i, at indholdet er godt. Så for eksempel det der med at skrive betyder meget mere for mig, at ordene er gode, end at Canva-outfittet er det pæneste. Det betyder meget mere, at der er mening og brugbare ting, end at det ser flot ud. Yeah. Sådan, det er også sådan, jeg går op i min forretning. Mit feed er absolut ikke det smukkeste, mest æstetiske feed, du kan finde på Instagram. For jeg er fucking ligeglad. Jeg vil gerne have indholdet taler til dig. Ordene skal ramme dig. Og det er jo bare en prioriteringssag. Det betyder jo også, at jeg ikke har lige så mange følgere, som dem, der har et æstetisk smukt feed. Men de følgere, jeg til gengæld har, de læser jo. Så. Ja, men det giver også rigtig god mening. Altså, det er jo lidt ligesom det der med, skal kagen være pæn, eller skal den smage godt? Så er det jo lidt vigtigt, at den smager godt, end at den er pæn et eller andet sted. Selvfølgelig er det vigtigt, at den er pæn, men ja, du ved, hvad jeg mener. Det kommer også hen på, hvad skal du bruge det til? Altså sådan, hvis du drømmer om at være influencer, så er det vigtigt, at du tager pæne billeder, end du skriver lange, meningsfulde tekster. Så hvad er det, sådan, din passion ligger i? For mig har det altså næsten hele mit liv været det skrivende ord. Jeg elsker at skrive, jeg er et meget skrivende menneske. Det har også altid været min største drøm at skrive en bog. Og sådan, bøger er bare fucking awesome. Ord er mega fede. Og lege med ord er fedt, så det er jo sådan der, min passion også afspejler sig. Altså jeg har ikke nogen passion for fashion. Jeg synes, de ligner jo klaphatte alle sammen, dem der er helt nymoderne og smart i en fart. Og altså sådan, så har du en crop top på og en hæklet bøllehat, hvad er det for noget? Ikke? Altså sådan, jeg forstår det ikke. Jeg går ikke op i det. Men jeg går op i det menneske, der er inde under det pæne tøj. Og jeg går op i, hvad er det for en dybde, vi har. Altså sådan, jeg går heller ikke op i, at har du designermøbler. Altså sådan, har du noget, du føler dig godt tilpas i, du føler afspejler dig. Fedt, og hvem er du så som menneske? Og det er også meget sådan, der afspejler sin virksomhed. Jeg gider ikke bruge tid på branding, så det bliver noget der. Vokser endnu mere, og jeg kan have en PA, der gider gøre det for mig. Så kan det være, der kommer endnu mere knald på branding. Men lige pt, der prioriterer jeg min økonomi på min mentor. Ja, du har jo haft en del efterfølgende, da du fandt ud af, at hey, måske er det smart at have sådan en. Så mange har du haft? Altså sådan, jeg har jo haft mange, hvor jeg sådan har haft en enkelt session hister her. Men jeg plejer at sige, at jeg sådan har haft 4 mentorer sådan rigtigt, ikke? Hvor jeg har haft 1-til-1 med dem og sådan noget. Jeg havde en efter et halvt års tid, som var fucking svedigt. Hun var virkelig god til at aktivere al min skaberkraft, og de kvinder fra det mastermind, vi var 4 i det, udover hende, coachen. Og vi mødes stadigvæk. Vi er stadig mastermind-kaldelsen hver anden uge, nu er det gået 3 år, ikke? Så det er fantastisk. Og med den i Anne Lager, hende var jeg sammen med et år. Det var fucking svedigt, rigtig godt for mig.
Så jeg har haft en dansk 1-til-1 mentor i et par måneder. Og hun er fucking dygtig, men altså, det var slet ikke samme aktivering, fordi sådan, vi var sådan, for meget på samme niveau, og det var ikke en, hvor jeg fik aktiveret noget som helst ild i mig. Så jeg fik ikke lyst til at lave mere, når hun kom med en idé, eller selvom hun kom med gode idéer, så var det bare ikke sådan det rigtige kemi-match, og jeg havde egentlig også bare prøvet det, for jeg tænkte, jeg følte mig lidt alene i min forretning, og jeg ville gerne lige have nogle 1-til-1 øjne på, og hun havde et forløb, som jeg synes var billigt, og så tænkte jeg, så prøv lige det. Og hvis du synes noget er billigt, så er det ikke det rigtige for dig. Det er helt sikkert, fordi de skal gerne excite dig. Og der ligger også en sandhed i, the more you pay, the more you pay attention. Altså, jeg betalte 100.000 for at være med, sammen med Melanie i et år. Yeah, og jeg mødte op, og jeg var der, og jeg mødte op til undervisning, og så sad jeg bare og lyttede, og så jeg undervisningen igen for at tage noter, og så implementerede jeg det, jeg havde lært, og så gjorde jeg det igen, og igen, og igen, og igen. Og det gjorde jeg jo i et år, hvor at med min anden mentor, hvor jeg gav sådan noget, der gav 25.000 eller sådan noget, der mødte jeg bare op til sessionerne, og så havde vi nogle gode samtaler, og så var det ligesom det. Hvad har jeg brugt? Jeg har måske brugt 500.000 eller sådan noget, de sidste 3 år. Og det. Jeg står jo for personlig power, at det du skal bruge for at komme frem, hvor du gerne vil være. Personlig power er alt, hvad du skal gøre for ligesom at arbejde med, hvor du nu vil være i verden, ikke? Og når jeg ligesom også er erklæret for mig selv og for universet, at jeg står for, at du har personlig power no matter what, altså lige meget hvad dine omstændigheder er, så trust and believe, at hun bliver testet i det. Så det er ikke fordi, jeg siger personlig power, og så er det bare nemt. Nej, så får jeg et ordentligt lap over nallerne med fra universet, og siger, hvad så i den her situation? Hvad så i den her situation? Hvad så i den her situation? Hvad så, hvis dig og din kæreste går fra hinanden dagen, inden du har din største masterclass nogensinde? Okay. Altså, så jeg har sådan de her ekstremer, jeg har været udsat for. De sidste 3 år i min forretning, det har vitterligt været 10% forretning, 90% personlig udvikling. Ja, og det er så rigtigt. Det er så vildt, og det er også derfor, det er så vigtigt, at du har en coach, eller en mentor, eller altså oftest får du en 2 i 1'er. Især hvis du får en mentor, så har hun. Jeg plejer at sige hun, fordi jeg kun har haft kvinder, ikke? Ja, same. Men så har hun jo også en coachende tilgang til dig. Så sådan det der med, at du har et menneske, der har gået vejen, det er simpelthen det, du skal bruge. Det er så vigtigt. Lige nu, der navigerer jeg også i en kæmpe omvæltning i mit liv. Så det med, at jeg kan trække på min mentor og være sådan, okay, hvordan shower du op på Instagram, når du har lyst til at gå i hi? Hvad gør jeg nu? Eller jeg oplever det her, eller jeg mærker det her, og hun så kan gå ind og sige, jeg vil gøre X, Y, Z, eller da jeg oplevede det, du oplever nu, der gjorde jeg bam, bam, bam. Så at have nogen, der faktisk har gået vejen, hvor at, altså sådan, jeg har jo stadigvæk et ego på besøg, der kommer og siger, ej, jeg er jo ikke dygtig nok til at lave mit arbejde, det kan jeg da ikke, og hvem skulle nogensinde vil betale mig for noget, jeg er der aldrig pengene værd, og hvad alt det der ego ellers siger. Yeah. Så ligesom at have et safe space med min mentor, hvor jeg kan sige, nu siger mit ego, at hvor hun bare kan være sådan, lol, spejl på din awesomeness, eller hvad det nu kan være, eller hvad det er, jeg har problemer med. Og nogle gange så er det lavpraktiske problemer, og nogle gange så handler det om, hvordan strukturerer du din onboarding-proces af dine nye klienter, og hvordan offboarder du bedst muligt, så du får nogle testimonials, du kan bruge til noget. Det kan være sådan noget. Det kan også være, jeg synes, min kæreste er dum. Han støtter ikke mine drømme. Altså det kan være alting, du får støtte til, ikke? Jo, det er præcis. Ja, det er også det, jeg selv gør med mine klienter. Jeg støtter dem jo også altså, i alt. Det kan godt være, at du booker mig for at skabe en forretning, men you best believe, der går maks 1 session, før vi snakker om noget, der sker i privatliv. Ja, fordi det hele påvirker jo også bare hinanden. Især i vores branche, hvor vi jo er vores virksomhed. Så er det jo klart, at for at fungere og kunne give ud af vores power og alt her, så skal det også ligesom fungere med alt det andet. Og der er det bare meget naturligt nogle gange lige at snakke med nogen og få luft for det. Præcis. Vi skal have støtte. Vi er mennesker. Vi er designet til at være et flokdyr. Vi er ikke designet til at være lone wolves. Så det er så dumt, at vi kommer til at tro, det er forretning. Det er du bare ikke skabt til. Nej. Plus, når du går selvstændig, altså sådan, du er marketing, du er revisor, du er salgschefen, du er branding-eksperten, du er fagpersonen, der laver arbejdet i forretningen. Du er jo det hele. Yeah. Det er du bare ikke uddannet til. Altså sådan, så få dog for helvede noget hjælp og gør det lidt nemmere for dig selv. Du behøver ikke suffer igennem din rejse som soloselvstændig, hvis det er det, du vil. Men sådan generelt, du behøver ikke lide igennem livet. Altså sådan, der er mange selvstændige, der har det med, så knoklede jeg bare i 4 år, før jeg kunne udbetale løn. Ja, jeg skulle lige til at sige det. Og det var sådan, nej, altså. Fra det øjeblik, jeg gik fuld tid, så har jeg tjent, hvad jeg skulle bruge hver måned. Altså sådan, det er så simpelt. Det hedder et energetisk minimum. Det er et energiarbejde omkring penge. Den er faktisk ikke meget sværere.
Og hvordan, fordi nu sagde du var på dagpenge, så hvordan gik du ligesom fra at sige, nu går jeg all in? Var du så meldte du dig ud af det, og så gik du all in, eller hvordan var det? Altså med dagpenge, der har du 30 uger på supplerende dagpenge, hvor du må tjene penge ved siden af. Så da mine 30 uger sluttede, så var de bare sådan, hej, lukker du din virksomhed, eller fortsætter du din virksomhed og stopper dagpengene? Ej, det er så sindssygt faktisk, at de siger det. Ja, også fordi sådan, jeg var på et kursus hos A-kassen, hvor de var sådan, ja, det tager så mange måneder at lave en forretningsplan, så mange måneder at sætte den i værk, og så mange måneder at få den startet, og de måneder gik så op til et år. Så sådan, okay, så det tager et år at starte en forretning, og I giver dem 30 uger. Ej, okay. Hvad, venner? Ja, nej, så afmeldte jeg bare dagpengene. Ja. Og så kan jeg tydeligt huske, at jeg havde min marts 2020, der tjente jeg 31.664 kroner, tror jeg. Jeg elsker, at du bare kan huske det helt præcist. Ja, det hænger på en post-it derhjemme. Nå, ja. For det var min højeste omsætning, jeg havde haft engang. Og det var også, jeg tog det også som et bevis på, det kan jeg godt klare. Jeg kan godt være selvstændig. Hvis det her det er min første måned, så skal jeg fucking nok være selvstændig. Ja, men det er også en god måde at huske at fejre alle de der ting på. Det er det. Hæng dem op på væggen, kig på dem. Ja, motiver dig selv. Flere post-its. Ja, og det ved jeg, det elsker du. Du har 1000 hængende i dit, virkelig. I dit hjem. Og det er så sjovt, når der kommer nye mennesker, de er sådan, wow, post-its. Det er jo det gode ved, at du bor selv, så er der ikke nogen, der kan judge det. Ej, jeg er sgu ligeglad. Altså, folk kommer og kigger, alle, der kommer i min lejlighed første gang, de er sådan, wow, der er mange post-its. Ja, nu skal vi se, endnu flere er vi inde i skabet også. Men er det ikke grænseoverskridende, at de læser dem? Nej, ikke mere. Det var i starten. I starten, der pillede jeg dem ned, for jeg synes, det var flovt. Men nu er jeg bare sådan, de er jo pisse gode, mand. Det er jo nogle kloge ord, jeg har på mine post-its. Og nogle af tingene giver ikke mening for andre mennesker end mig. Ja, god pointe. Altså sådan, jeg har en kæmpe post-it, hvor der står ingen gennemtræk. Det er kun mig, den giver mening for. Ja. Så det er sådan, altså tit så bliver det jo conversation starters, så spørger folk sådan, ingen gennemtræk, hvad betyder det? Det betyder, og så snakker vi ind i det, og så er de sådan, gud hvor spændende, det har jeg aldrig tænkt over, sådan, jamen det er rigtigt, jeg tænker meget over det, og så er vi inde i sådan en eller anden super spændende samtale lige pludselig, versus, ej her bor du hyggeligt, ja tak, jeg har selv valgt vægfarven. Ja. Jeg blev også selv helt nysgerrig, hvad det betød, det der ingen gennemtræk. Men, ja, det kan jeg godt fortælle dig. Ingen gennemtræk, det er mit energetiske princip. For du har den her saying med, at når en dør åbner, eller når en dør lukker, så åbner den næste. Og jeg har så lavet den her ingen gennemtræksmetafor, fordi at hvis du holder en dør åben, og du så åbner den næste dør, eller det vindue, så kan der komme gennemtræk. Og så tænk nu, hvis det er den nye dør, der bare smækker, så du ikke kan komme ind af den nye dør, fordi du bliver ved med at holde den gamle dør åben, fordi du er bange for at lukke den. Så ingen gennemtræk betyder at få nu lukket de der gamle døre, hvor du er færdig. Lad være at hænge fast i noget, der er fortid. Lad være at klinge dig til noget, hvor du faktisk skal slippe. Lad være med at klinge dig til den der ekskæreste og sige, det var fordi han var så sød. Fordi du blokerer, at der overhovedet kan åbne sin dør ind til en ny, skønne, dejlige menneske, der venter på dig. Og det samme med en klient, men hun skulle have solgt, hun skulle have taget den her plads, men måske der er en endnu federe klient, der står lige ved siden af, og er klar til at pay in full, og købe ekstra et eller andet, add-on, whatever. Altså sådan, vi er nødt til at lukke de der døre. Vi skal ikke have gennemtræk i vores energi. Vi skal ikke have åben energi alle mulige steder. Det er det, ingen gennemtræk står for. Ej, nice. Jeg elsker det. Ej, det er så fedt. Ja. Fandt du selv på det? Ja, det gjorde jeg. Ej. Ja. Så hvornår kommer den der bog, hvor der står sådan nogle ting i den? Ja. Det må vi jo se. Det er ikke noget, du arbejder på nu? Altså, jeg har strukturen til den, og sådan, jeg småskriver lidt i det, men det er jo også sådan, at skulle udgive en bog, skal du finde en forlag, og så skal du det er en stor proces. Redaktør, og så skal de satse på det, og så skal de blive enige om, hvad du skal have, og men jeg har sendt nogle manifestationer ud, så må ikke de lander lige pludselig, når de skal på helt rigtig tid. Ja, og nu siger du jo manifestationer, og jeg tænkte sådan, hvornår begyndte det egentlig at komme ind i billedet? Var det samtidig med numerologien, at du begyndte at blive mere spirituel, eller har du altid været det lidt? Fordi du siger, at så begyndte du at være sådan, hvad er universet? Og sådan. Så jeg tænker ikke, at det bare altid har været der. Nej, det har absolut ikke altid været der. Altså sådan, jeg har aldrig vokset op med, at der er noget mellem himmel og jord. Altså sådan, jeg tror, der var barn, sagde mine forældre, at man kom i himlen, når man døde, men det var sådan cirka det, jeg har lært af spirituelt. Så det kom helt klart sammen med numerologien, hvor jeg blev mere og mere nysgerrig, og jeg begyndte sådan at forstå, okay, så er der en energi her, som gør noget nemt, og det første jeg lærte omkring manifestation var det her med, at du skal finde ud af, hvad du gerne vil have, ikke hvad du ikke vil have. Det universet forstår ikke. Så når jeg siger, jeg vil ikke have noget gæld, så tænker universet, okay, jeg vil have gæld,
det skal du få. Bum, bum, bum. Masser af det. Her er ekstra regninger. Så det er med at finde ud af, hvad vil jeg gerne have? Og det er vi mennesker generelt pisse dårlige til. Jeg vil i hvert fald ikke have et arbejde, hvor det er 8-16. Jeg vil heller ikke have et arbejde, hvor der er dårlig frokost. Jeg vil heller ikke arbejde med en dum chef. Jeg vil heller ikke have et arbejde, hvor at jeg skal være der hele tiden. Hvad vil du gerne have? Jeg vil bare ikke have et arbejde, som det, jeg lige har sagt. Så du ved ikke, hvad du vil have. Så det var det første, jeg lærte. Sådan, du skal finde ud af, hvad fanden du vil have. Og så når man ved det, så begynder jeg jo bare at sige det højt. Også til folk. Altså sådan, jeg vil gerne have det her. Og jeg synes, det her er spændende. Altså manifestation er jo en sammenskabelse med universet. Du er co-creator with the universe. Beklager, jeg smider engelsk ind, men det vi har talt engelsk til dagligt, så det er svært at sige på dansk. Det er helt okay. Men du medskaber det, du gerne vil have i universet. Så det er jo ikke fordi, du kan sige, nu vil jeg gerne være millionær, og så kan du bare ligge under dynen og vente på en million lander. Du skal også gøre noget selv. Det der er ret mange, der også kan sådan triple lidt over det, fordi de tænker, ja, jeg har jo sendt det ud til universet. Ja, men det hedder Law of Attraction Action. Så ja. Præcis. Du kan ikke bare ligge derhjemme på sofaen og spise pizza og så sige, jeg vil gerne tabe mig 10 kilo. Nej. Så god pointe. Ja. Så hvordan begyndte du at undersøge det? Var det en bog, du fandt, eller YouTube? Altså det er jo helt klart kommet også med min yoga, ikke? Også på yoga teacher training, der vil vi jo også ind og arbejde med yoga-filosofien, som jo også har det her store aspekt med, og også bare altså sådan, ordet yoga, det betyder jo ikke, at jeg bevæger min krop på denne måde. Ordet yoga betyder union, det betyder enhed, og yoga er det, der sker med dig, når du laver din asana, som den fysiske praksis hedder, du laver din meditation, og du laver din pranayama, som er din åndedrætsøvelser. Så når du trækker vejret, mediterer og bevæger din krop, sker der yoga. Det er union between mind, body and soul. Og så når man også lært at komme ind i den filosofi, og kunne ligesom se, hvad der lå i at være en yogi i ordets oprindelige forstand, at vi arbejder med ahimsa, du må ikke skade andre mennesker, og altså, gør hvad du gør, og sådan, hvem du er, ej hvad du gør, alle de her ting. Så begyndte jeg bare at blive mere interesseret i sådan, der ligger sådan en skøn spirituel boghandel her i København, der hedder Soul Books, hvor jeg også købte min første selvudviklingsbog. Så begyndte jeg at være dernede og kom til nogle talks en gang imellem, og jeg snakkede med hende Line, der arbejder dernede. Hvad for en bog? Og jeg synes også, så jeg en bog, hvor den kaldte lidt på mig, og så gik jeg og summede lidt over det, og så tog jeg godt købe den alligevel, og så fandt jeg den der bog. Så læste jeg den der bog, så fandt jeg den ene teacher, og så var jeg sådan, oh my god, Gabrielle Bernstein, what? Og så lyttede jeg bare til alt, hvad jeg kunne finde med hende, og læste hendes bøger, og købte orakelkort, og begyndte hendes journaling-spørgsmål, og kunne mærke sådan, wow, shit, nogle fede ting, der sker, og nogle nemme ting, der sker, og nu skal jeg, altså, jeg har manifesteret alle mulige sindssyge ting. Altså, en ting er sådan med at vinde Instagram-konkurrencer, men jeg fandt også et gavekort til min coachuddannelse, så halvdelen af min coachuddannelse blev betalt med gavekort, og alle mulige vilde ting. Ikke? Så der med at bare begynde at undersøge, hvad betyder det, og hvordan det, og stille mig nysgerrig, og så er jeg jo igen, jeg er venskabeligt opdraget, så jeg stiller mig jo kritisk. Så jeg tror heller ikke på noget, jeg ikke har prøvet selv. Så det er også sådan, alt hvad jeg også underviser i, alt hvad jeg giver mine klienter, det er noget, jeg selv har prøvet. Så hvis du var et forløb hos mig, så ville jeg aldrig sige, jeg synes, du skal gøre det her, hvis jeg ikke selv har gjort det. Okay, så hvis du skulle give dit bedste manifestationstips, hvad kunne det så være? Mit bedste tip er at finde ud af præcis, hvad du vil have. Altså, jeg synes, Hella Juf forklarer det rigtig godt med pizza-reglen, hvis du har læst papmaché-reglen, hendes bog der, hvor hun ligesom forklarer, du skal vide, hvad du vil have på en pizza. Du kan ikke bare ringe op og sige, pizza! Så kommer der en pizza, men så kan det være, at du får en pizza med ansjos og ananas og banæs. Og det er nok ikke det, du vil have. Så du skal ringe op og sige, okay, jeg vil gerne have, det skal være en italiensk pizza, det skal være på en surdejsbund, og det skal være med bøffelmozzarella og rigtig tomatsauce lavet på kogte grønne tomater, og så skal det være med frisk basilikum, og så skal der rigtig gerne være whatever på, du nu godt kan lide. Du skal vide præcis, hvad du gerne vil have. Og når vi så ender manifesterer, så handler det om vores selvværd. Fordi hvis du har en fornemmelse af, at jeg er ikke værdig til at få den her pizza, så får du ikke den pizza, fordi du ikke har den rigtige energetiske frekvens, som det så fanke hedder. Så er du ikke på det ligesom, niveau til at kunne få en pizza. Så får du måske havregryn, og det er jo ikke det, du vil have. Og så kan du sidde og blive mere ked af, at du ikke får havregryn, men i virkeligheden, så er det fordi, du ikke tror, at du er værdig nok til at få den her pizza. Så du skal arbejde med dit selvværd. Du skal begynde at fjerne alle de der tanker og alle de der limiting beliefs, der siger, at du ikke er worthy of the pizza. Så du skal fjerne alt det der skrald, plejer jeg at kalde det på dansk, som holder dig tilbage, som får dig til at tro, at du er god nok til at få den pizza. Du er god nok til at få
den succesforretning, du er ikke god nok til at møde den drømmemand eller drømmekvinde, og du ikke er god nok til at være mor eller far eller whatever det er, du gerne vil være. Så find ud af præcis, hvad du vil have. Arbejde på dit selvværd. Arbejde med dine begrænsede overbevisninger. Det vil sige, lære dit ego at kende. Lær at skelne mellem din frygt og din intuition. Og så er det co-creation. Altså, hvis jeg vil ud og, lad os sige, have en ny lejlighed, så det er det hele min verden handler om, det er en ny lejlighed. Så skal jeg ikke bare sidde derhjemme med mig selv og tænke på min nye lejlighed, og så se den for mig. Jeg skal tænke på den, se den for mig, mærke hvordan der er bo der, måske mentalt indrette den. Jeg skal mærke nogle følelser, jeg får ved at være i den her proces. Og jeg skal sige højt til mine venner og min familie, sådan, hey, jeg leder efter en 4-værelses lejlighed, den skal ligge i Indre By, der skal være altan, og man må have hunden, og den skal koste det her, og man må rigtig gerne ligge i Frederiksstaden, og helst 3. sal eller derover, så er der mere lys, og hvis der er stuk, så er det dobbelt godt. Og altså sådan, jo mere klar du kan sige, jo mere du kan snakke om, det er også co-creation. Fordi så kan det være, at jeg snakker med Hanne, og så siger hun, gud, ved du hvad, det her Flemming, han har sgu da sådan en, som han skal til at udleje. Ja, du får lige Flemming snart. Du kan sige det, både højt til verden og højt til universet, og til dig selv, og stå inden for det, det du vil have. I stedet for bare at sige, en ny lejlighed. Altså, det er det samme som at ringe ned og sige, jeg vil gerne have pizza, du bestemmer. Præcis. Jeg elsker virkelig også, at du siger det her med at arbejde på dit selvværd, fordi det er så rigtigt, at det har så meget med det at gøre, fordi du kan manifestere alt det, du vil på dit nuværende bevidsthedsniveau, på dit nuværende selvværdsniveau, jeg ved ikke, hvad man skal kalde det, altså med det, du har nu. Men det vil faktisk være spildt arbejde, hvis du ikke selv går ind og højner din frekvens, altså fordi du skal ligesom matche, for at du kan tiltrække noget. Du skal matche det, du gerne vil tiltrække. Og det kan du ikke, hvis du har et lavt selvværd, så kan du ikke tro på, at du er god nok til at få det, du gerne vil manifestere, og derfor er jeg så glad for, at du selv kommer ind på det her. Men det er jo det, altså sådan, hvis du går og siger, at jeg er jo ikke værdig til, at nogen nogensinde gider være min klient, og hvem skulle nogensinde gide at betale mig nogen for noget som helst, så kan du være rimelig sikker på, at der ikke er nogen, der gider. Versus når du tør at træde ind i og sige sådan, hey, jeg er faktisk mega powerful. Alt det her, jeg har været igennem, wow, det er vildt. Så kan det godt være, at jeg bare har en kandidatgrad, men okay, hun har faktisk også navigeret hele livet med galopperende angst. Hun har navigeret livet med de her udfordringer, med de her ups and downs. Okay, hun kan faktisk noget. Godt, jeg stepper sgu da lige ind i den her sådan, power-energi i stedet for. Fordi vi kommer til, altså vi manifesterer hele tiden. Og det her, det kan være mega triggering, hvis du sidder derude og lytter med, og du har et liv, du synes, der er nederen. Så altså, I'm sorry for the frying pan. Men ærligheden er jo bare, vi manifesterer hele tiden. Så når du har en masse bullshit, så har du altså også selv manifesteret det. Så det handler også om at tage radikalt ejerskab, også når det er nederen. Boom. Boom. Og det er så rigtigt. Kom med dine stegepande moments. Vi kan godt lide dem. Jeg kan i hvert fald godt. Ja. Man får ikke noget ud af at pakke tingene pænt ind. Det gør man ikke. Vi er nødt til at tage ansvar for vores eget liv. Så kan det godt være, at man bliver triggeret, men så ved man, så har jeg noget at arbejde med. Fedt. Det er det. Og til de kære lyttere, hvis du ikke kender mig, så et stegepande moment, det er, når jeg leverer en sandhed meget ærligt og direkte in your face. Og ja, det er jo det, altså vi skal jo tage radikal ejerskab, og det der er så fedt ved det er også, at når ejerskabet er dit, så er ejerskabet dit. Så kan du faktisk selv vælge. Nej, men det kan jeg jo ikke lave, fordi min mor eller min familie, eller der er du allerede givet din power væk. Altså sådan, hjem til dig, ind til din power. Du bestemmer fucking selv, hvad for et liv du skal leve. Du bestemmer selv, hvordan du vil indrette det. Du bestemmer selv, hvordan du tjener dine penge. Du bestemmer selv, nej, men Laura, det kan jeg ikke. Så har du givet din power væk igen. Ind tilbage, bliv ved med at finde ind til dig. Og enhver trigger du møder er en kæmpe glæde, så du sidder her nu og tænker, ej Laura, det er bare slet ikke rigtigt, det er bare totalt unfair, du siger, bada. Det er sådan, I am not sorry, fordi en trigger er en aktivator. Der er noget her, der aktiverer noget inden i dig. Brug det. Tag det ild, du mærker ved at blive sur på mig, eller hvad det er, og brug den. Fordi hver aktivator er altså et skridt, du kan gå ind og arbejde med. Det er en invitation til at hele den del af dig, der får ondt i røven, når jeg siger, at dit liv er dit ansvar. Godt, ind og hele på den. Tag det ansvar, og så se, hvor fucking fedt livet så kan blive, når du selv vælger. Det er meget sjovere. Lige præcis. Så du siger jo også tit det her med, tag poweren hjem. Hvad vil det sige for dig? Vil du ikke forklare lidt om det? Jo. At tage poweren hjem, det handler simpelthen om, at du kommer tilbage til dig. Det du gerne vil, dit ansvar, dit autentiske jeg, din indre kerne, din ild. At tage poweren hjem betyder at sige nej, når du vil sige nej. Det betyder at sige ja, når du vil sige ja. Det betyder at invitere ham eller hende den søde ud, selvom det er lidt farligt. Det betyder at gøre det, du mærker, du gerne vil, til trods for, at der kan ske alt muligt bullshit.
Det er det handler om. Det handler om, at du hele tiden kan finde tilbage til dig. Så når vi tager poweren hjem, så vil det sige, at vi siger, fuck dig, not available til din frygt, og tilvælger dig og det, du gerne vil. Det redskab, jeg plejer at guide mine klienter i, og jeg selv bruger til det her, det er de 2 frygtspørgsmål, hvor spørgsmål nummer 1 lyder, vil det her slå mig ihjel? Dør jeg af det her? Højst sandsynligt ikke. Det er meget få gange, du vil svare ja på det. Spørgsmål nummer 2 er så, for det her, den her handling, får det mig tættere på eller længere væk fra, hvor jeg gerne vil være? Hvis jeg inviterer den her søde mand eller kvinde ud, kommer jeg så tættere på, hvor jeg gerne vil være, hvis jeg drømmer om at få en kæreste? Ja, godt. Spørg. Hvis jeg nu opretter den her Instagram, får det mig så tættere på eller længere væk fra at være solo selvstændig til dig? Godt. Do it. Hvis jeg nu siger nej til min mor, for jeg faktisk ikke overgår at komme til familiefødselsdag, får det mig så tættere på eller længere væk, hvor jeg gerne vil være? Jeg vil gerne være et sted, hvor jeg er i min egen behov. Okay, godt. Tættere på. Go. Så det her med, at vi hele tiden vender tilbage til os, trods af frygten, og finder ind til, hvem vi egentlig er, det er at tage poweren hjem. Smukt. Yes, lige præcis. Jamen, hvor er det godt sagt. Så jeg kunne godt tænke mig lige at skifte sådan lidt emne, fordi du kom jo også lidt ind på det igen, det her med, at du har haft angst. Så jeg kunne godt bare tænke mig at vende lidt tilbage til det, fordi jeg kan faktisk huske, at jeg et sted har hørt, at du faktisk er lidt pinlig, eller sådan havde at fortælle en del af din historie. Det har jeg gjort. I starten synes jeg, det var enormt flovt, at jeg havde angst. Så der var rigtig mange, der ikke vidste det før, altså flere år efter det værste var gået over. Jeg synes, det var så pinligt, at jeg havde angst, fordi jeg fik det til at betyde, at jeg ikke var stærk, og jeg fik det til at betyde, at der var noget galt med mig. Og det er det jo ikke. Så hvis en blomst ikke kan blomstre, så bliver du ikke så på blomsten, så kigger du på, har den ikke fået vand nok, har den ikke fået sollys, har den noget dårlig jord? Men jeg kiggede på, at det var mig, der var blomster, var forkert. Så det der med at undersøge, okay, hvad er det egentlig, der har ligget i det? Og nu kan jeg jo sagtens se, ja, jeg havde galopperende angst, fordi jeg var i et parforhold, der ikke var det rigtige for mig. Jeg var i gang med et studie, jeg var træt af. Jeg havde 3 studiejobs, som ikke rigtig gav mig særlig meget. Jeg havde ikke særlig meget venindetid, fordi jeg arbejdede så meget, og jeg lavede så meget. Jeg havde ikke rigtig nogen hobby, jeg gik op i på det tidspunkt. Og min mor havde lige været ved at dø, så jeg var sådan ret emotionelt overloadet over det. Min mor var også næsten lige flyttet ud af landet. Og min far boede også ud af landet på det tidspunkt. Så det er sådan, der skete rigtig mange forskellige ting i mit liv. Så det er sådan, det er lige, nu kan jeg jo sagtens se, selvfølgelig, altså nu tror du ikke cracket før, girlfriend, fordi sådan, det var rigtig hæftigt. Så jeg var mega pinlig over det dengang, og der er også, der er mange, der ikke ved det stadigvæk, at jeg har haft angst, men nu snakker jeg jo bare åbent om det, fordi det bare er en del af min historie, og jeg kan også huske første gang, jeg skrev det på min business Instagram, og jeg var sådan, nej, nu vil ingen høre på mig, fordi hvis jeg kommer og snakker om personlig power, så jeg har haft angst, så er jeg en fiasko, og alle de andre onde ting, som mit ego sagde til mig, og det er jo sådan, det er overhovedet det, der er sandheden, fordi sandheden er jo, at jeg har overvundet min angst. Ja, lige præcis. Det er jo det, der gør, at du er en power woman. Det er jo, at du har overkommet den. Det er nemlig det, og at jeg sådan har været inde og kigge på den, og jeg har tur undersøgt den og se, hvad er det, der gør? Hvad er det, den siger? Siger den XY, hvad er det, der foregår inde i mig, siden det her sker? Og jeg har tur, altså, vi slipper på hele mit liv og bygge forfra. Yeah. Det er jo powerful, og det er jo takket være min angst, at jeg har kunnet det, fordi angsten var min skjulte bedste ven, der viste mig, hvor dårligt det liv var, jeg havde sat mig i. Og det er også, altså sådan, det er den største, hvad fanden er det ord hedder på dansk? My life. It's bilingual. Det er den største fortrydelse, vi har, dødsfortrydelse. Så det største ting, folk fortryder, når de ligger på deres dødsseng, det er, at de lever livet for andre menneskers skyld. Number 1, det folk fortryder. Så jeg var sådan godt, jeg vågnede allerede, da jeg var 26. Og kæft for det godt, jeg ikke først vågnede, da jeg var 80. Ja, lige præcis. Altså, du kunne lige så godt være, at du aldrig havde vågnet. Og jeg elsker også det her, du siger med, at jeg fik det til at betyde, og jeg fik det til at betyde. Fordi det er jo ret interessant, altså, at du har opdaget, at der var jo ikke nogen, der sagde de her ting til dig. Det var noget, du selv havde fået det til at betyde. Ja, altså min ekskæreste sagde til mig, at jeg var svag, og jeg skulle til at tage mig sammen. Så. Okay, men som regel, så er det sådan det. Ja. Nå, okay, så kan jeg godt forstå, at du tænkte det. Det er tit noget, der sker inde i os, ikke? Jo, men så har han jo sikkert selv haft noget at kæmpe med. Eller sådan. Det er jo også hårdt at se sin partner have det dårligt. Ja, helt vildt. Og ingen af os havde jo sådan personlige udviklingserfaringer, og ingen forstod jo, hvad det vil sige at kigge ind af. Vi var jo for unge og dumme til det. Ja. Så der var altså no hard feelings imod ham overhovedet. Det var bare sådan, han vidste ikke bedre, jeg vidste ikke bedre. Nej, det der med kommunikation på egne banehalvdele og sådan noget. Det var ikke god til dengang. Det er noget, jeg har lært senere hen, ikke? Ja, lige præcis. Så det er en proces. Det er en proces. Så jeg kunne godt tænke mig at høre. Du siger, at det var der, hvor din angst den ligesom var på sit højeste. Har du dealet med det sådan førhen i dine tidligere teenageår eller barndom? Jeg kan ikke huske min barndom, faktisk.
Jeg har næsten ikke nogen minder fra min barndom, så det kan jeg ikke svare dig på. Men i mine teenageår, der havde jeg, ja, altså sådan, når jeg kigger tilbage, så har det nok været angst. Jeg kaldte det stress dengang, at jeg havde det. Jeg fik mavesår, da jeg gik i gymnasiet af stress. Jeg fik mavesår, da jeg var 17 år gammel. Ej, hvor vildt. Jeg har aldrig hørt sådan nogen få det på den der måde, sådan unge mennesker få det. Nej, der er sket meget, desværre, de sidste par år i den. Gennemsnitsalderen for depression er faldet fra 30 år til 15 år på førstegangsdepression. Ja, det er så sindssygt. Men ja, så jeg havde mavesår, det gik ret voldsomt for sig i 2G, hvor jeg sådan tog en masse medicin, og jeg måtte ikke drikke alkohol, og jeg måtte ikke det. Men altså, dengang, hvis jeg kigger tilbage på det, så skete der også rigtig meget. Min lillebror var super syg, og mine forældre havde en svær kommunikation med hinanden, og jeg flyttede hjemmefra, fordi det var så hårdt at bo derhjemme, så jeg flyttede ind med en kæreste, der var psykisk voldelig, og så skulle jeg lige gå i gymnasiet samtidig. Så det er sådan, det var også, når jeg kigger tilbage på den version af Laura, kan jeg godt se sådan, jeg er også lidt overbelastet der, ikke? Hun var ikke rigtig lige på nogen måde equipped til at håndtere sådan nogle livssituationer. Men det tror jeg jo bare, jeg skulle. Så ja, jeg har mødt det dengang i hvert fald, og så rejste jeg, så begyndte jeg bare at rejse, stikke af. Det virker jo super godt i en periode. Så brugte jeg 2 år efter gymnasiet på bare at rejse, og ham der var psykisk voldelig, han slog op med mig, fordi jeg ville rejse, og han ikke ville have, han ville gerne have, at jeg skulle blive hjemme og få nogle børn. Da jeg var 19, han syntes, det var på tide, at vi skulle have nogle børn. What? Og det sagde jeg nej tak til, og så slog han op med mig, fordi han ville ikke have en kæreste, der rejste væk. Okay, det var da altid noget, at han slog op, men jeg tænker sådan lidt, jamen godt du slap af med ham i hvert fald. Ja, det er min største gave, det var, at han gik fra mig. Ja, det forstår jeg godt. Ja, ellers havde jeg haft en 13-årig nu. Nej. Hvorfor? Var han meget ældre end dig? Jeg tænker, at 19 år er han sindssyg. Det er da tidligt, man er jo selv et barn. Nej, han var 2 år ældre. Det er fordi, hans bedste ven fik et barn, og han ville gerne have, at deres børn skulle vokse op samtidig. Ej, hvor barnligt. Nå, men det er da altid noget, man kan grine af det i dag. Eller du kan grine af det i dag. Ja, og jeg lærte meget, ikke? Jo, præcis. Det gør man jo altid. Det gør man. Så jeg kunne faktisk godt tænke mig at høre, oplever du stadig angst den dag i dag? Og hvordan skelner du mellem den der almindelige hverdagsfrygt, den her, nej, og kan hende der nu lide mig, og ser åndssvagt ud, altså den der normale frygt. Hvordan skelner du mellem den og så angst? Hvordan gjorde du det dengang? Dengang gjorde det ikke, der var det hele bare angst. For mig så angst er en helt speciel sådan, følelse af indre panik. Det er som om, at sådan, hele mit system går i panik indeni, når jeg har angst. Hvor hvis jeg har sådan en hverdagsfrygt, så er det vitterligt kun mine tanker. Så det er ikke min krop, der også går i angstmode. Og jeg ved også, altså sådan, ved at gå til psykolog og sådan noget for min angst, der lærte jeg også præcis, hvad min angsttrigger er. Og jeg kan se det nu meget nemt, så jeg kan ret sådan, jeg tror 1 eller 2 gange de sidste 4 år har den været inde og sådan lige vise sit ansigt. Men jeg kan se det, fordi jeg ved nu, at min angsttrigger er, at når jeg står i en situation, hvor jeg ikke kan se en vej, jeg kan handle mig ud fra, så går jeg i panik. Så begynder min angst. Så hvis jeg ikke kan se, hvordan jeg kommer ud af en samtale, eller hvis jeg ikke kan se, hvordan jeg kommer ud af et liv, som det var dengang, ikke? Der var fastlåst i en lejlighed med en partner og jobs og studie. Så hvis jeg ikke kan se en udvej, hvis jeg ikke kan se en handling, jeg kan tage for at flytte mig fra situationen, så mærker jeg en angstfølelse. Og det har jeg kun haft. Jeg havde det 1 gang tilbage i 21, der var en veninde, der blev sur på mig. Så ringede hun og sagde, jeg er sur, og jeg gider ikke snakke med dig. Så ignorerede hun mig. Så var jeg sådan, må jeg have lov at sige min mening? Og det måtte jeg bare ikke. Så der havde jeg, det var overhovedet et angstanfald. Det var bare en dag, hvor jeg mærkede sådan en ængstelighed i kroppen hele dagen. Men for mig er det sådan, at jeg dissocierer fra min krop, da det var værst. Der dissocierede jeg rigtig meget. Jeg var aldrig til stede i min krop. Jeg kunne aldrig mærke min krop. Så jeg kunne gå en hel dag og så glemme, at jeg var sulten, for jeg ikke kunne mærke, at jeg var sulten. Eller gå en hel dag uden at tisse, for jeg ikke kunne mærke, at jeg skulle tisse. Det sker ikke mere. Okay. Så det er sådan, jeg kender den så godt, så jeg kan også godt se mig selv, hvis jeg ligesom siger, okay, nu har du knoklet ret meget på, nu har du været igennem en meget intens periode, og nu sørger jeg så lige for at skrue ned, hvis jeg kan se, at det har været en intens periode, eller et eller andet, hvad det nu har været. Ikke? Så også det med at kende sig selv så godt, betyder, at jeg ikke kommer ud i ekstremerne, som betyder ikke mere angst. Altså jeg synes ikke, jeg har det stadig, fordi sådan, det er vitterligt, jo selvfølgelig kan vi alle sammen føle os ængstelige og angst er forskellige ting. Fordi angst er jo også alle de her fysiske symptomer, og alt det her, der så sker indeni, og noget, du ikke kan kontrollere. Altså sådan de her tvangskatastrofetanker, dem har jeg ikke, vi er ikke på besøg. Og sådan, der er almindeligt tankemøller, som alle mennesker har. Men noget, jeg kan bryde med de værktøjer, jeg så har. Kan jeg bryde mit tankemøller, så kan jeg fjerne mig fra situationen. Det ville jeg ikke kunne, hvis det var angst. Det er jo det. Vi er ved at være ved vejs ende.
Men jeg kunne godt lige tænke mig at stille dig et spørgsmål, for jeg tænker, at det kunne være rigtig gavnligt for lytterne, hvis du gav dit bedste råd til, hvis man har angst, hvad man så kan gøre. Og så har jeg lige til sidst 3 spørgsmål, jeg stiller alle mine gæster. Så hvis du oplever angst derude, så punkt 1, du oplever angst, du er ikke angst. Du skal ikke identificere dig med, hvad der sker. Det er en oplevelse, det er ikke hvem du er. Det er ikke hvem du kommer til at være, det er ikke hvem du skal være. Det er noget du oplever. Så det er meget vigtigt, at du ikke identificerer dig med det du oplever. Fordi det er vitterligt bare en følelse, fordi du er så overvældet på så mange parametre. For nogen går det ind og bliver en direkte psykisk udfordring. For de fleste af os, mig inklusiv, så oplever vi angstsymptomer, men får ikke angstsygdommen. Så også pas på med at tale det større. Det er vi rigtig gode til. Sådan, jeg er syg. Nej, du har influenza. Jeg er angst. Nej, du mærker angst. Så pas på med, om du kommer til at italesætte det som en del af din identitet, fordi det er det ikke. Du er meget mere powerful i det. Og husk på, du kan altid hele. Healing er altid muligt for dig. Og healing kan se ud på så mange forskellige måder. For mig der var angsthealing rigtig meget terapi. Det var rigtig meget yoga, og det var rigtig meget journaling, dagbogsskrivningen, hvor jeg kunne få mine tanker ud. Og så var det rigtig meget at ture arbejde med den måde, jeg relaterer mig til andre mennesker på. Så jeg turde åbne mig op og connecte med mennesker. Ægte connecte. Ja, det tror jeg er mine tips. Altså jeg elsker også, du siger det her med, at du er ikke din angst. Altså du skal ikke identificere dig med den, fordi det kender jeg også rigtig mange, der gør, hvor jeg sådan, nej, det er ligesom dine tanker, du er ikke dine tanker, du har dem, du er ikke dine følelser, du er ikke din angst. Fordi hvis man begynder at identificere sig med det, så er det jo klart, at man går rundt og hele tiden, hvad skal man sige, klinger sig til den og holder fast i den. Altså det er jo en måde, man holder sig selv fast i en kasse på, og giver poweren væk. Det er nemlig. Så giver du poweren til angst, i stedet for at have poweren hos dig selv. Det er præcis. Så, jeg har jo de her 3 spørgsmål, som jeg stiller alle mine gæster. Meget spændende. Så det første spørgsmål er, hvilke 3 kvaliteter kan du allerbedst lide ved din personlighed? Fedt spørgsmål. Hvad kan jeg bedst lide ved min personlighed? Min optimisme er jeg ret vild med. Altså jeg har jo sådan en grundsandhed i min sjæl, der hedder, der er ikke noget, der er så galt, ikke er godt for noget. Og hvis det ikke er godt endnu, så er det ikke slut endnu, så er det ikke færdigt endnu, så er lektien bare ikke landet endnu. Så det vil sige, at jeg i det mørkeste tidspunkt af mit liv kan sidde og sige, ja, det her det lander noget rigtig fedt alligevel. Den er jeg rigtig glad for. Jeg er glad for mit mod. Mit mod til at gøre det, jeg mærker. Mit mod til at ændre hele mit liv. Mit mod til at arbejde med det, der er svært. Altså, for mig har relationer været en kæmpe stor lektie de sidste par år. Så jeg må begynde at arbejde med relationer med mig selv. Modet til at følge min nysgerrighed. Altså tænk, hvis jeg ikke havde turde at følge min nysgerrighed for nogle monologi, så havde jeg aldrig siddet her i dag. Nej, hvor er det sindssygt. Det er det. Så modet og min ærlighed. Ja, helt klart min ærlighed. Det er også en af dine største værdier, er det ikke det? Jo, det er det. Og det er noget, der altså i mange år i mit liv ikke var en værdi, fordi jeg ikke turde være ærlig. For jeg tænkte, nej, det er sødere, hvis jeg bare siger til dig, jeg synes, du er meget sød, i stedet for at sige til dig, jeg synes faktisk, det er rigtig irriterende, når du gør sådan her, så bliver jeg helt ked af det. Og så, altså, jeg synes, det var sødere bare at please andre mennesker. Men ærligheden er jeg rigtig stolt af, faktisk. Fordi det betyder, at jeg kan own den i alle settings. Jeg kan komme ind, når jeg bliver hyret ind som ekstern konsulent, kan jeg møde op og sige, det her er jeg ikke dygtig nok til at undervise i på det niveau, jeg gerne vil undervise i det. Så jeg sige, okay, det skal jeg nok finde ud af. Men jeg faktisk kan tage ejerskab for, hvad er mine egenskaber? Hvad har jeg lyst til? Jeg kan sige til en mand, jeg har ikke lyst til at tage på date med dig, ellers tak. Jeg kan også sige til ham, jeg er ikke emotionelt tilgængelig til at komme på date lige nu. Eller jeg kan sige, ja, det vil jeg rigtig gerne. Eller hvad det nu er, jeg kan sige, hvordan jeg egentlig har det. Jeg kan forklare mine venner, jamen lige nu, der bliver jeg helt vildt trigget i det her, fordi jeg er bange for det her, og så oplever jeg det her, så når du siger A, så inde i mig sker der C, og så bliver jeg, altså sådan, jeg kan forklare præcis, hvad der sker inde i mig. Det er svedigt. Jeg elsker, at du siger svedigt. Det er det. Det er det, fordi det er jo også netop, altså uden den rå ærlighed, så vil du heller aldrig kunne få den dybe kærlighed. Så vil du aldrig få den sande connection. Den kræver den ærlighed. Så når du sådan sammensætter altså sådan modet, og du sammensætter optimismen, troen på det bedste, og du sammensætter den her ærlighed, så får du også bare et menneske, som jeg har skabt og designet. Det her ikke sådan, jeg blev, altså sådan jeg blev født i noget, jeg har tillært mig. Så har jeg jo tillært mig de her egenskaber til at blive den kvinde, jeg drømmer om at være. Lige præcis. Ja. Ja,
Og det fører mig jo til mit næste spørgsmål, som er, hvad er det hårdeste, du har oplevet, men som du ikke vil være foruden den dag i dag? Mit liv. Ja. Jeg ved ikke helt, om det har været mit psykiske voldelige forhold i min teenageår, der blev ramt af stress, eller om det har været min angst. Og det er sådan, der er nogle andre større parametre også, som jeg... nej, det er sgu ikke den. Men en af de to. Jeg ved sgu ikke lige, hvad for en det skal være, men helt klart en af de to. Angsten har jo helt klart været den, der ligesom har hjulpet mig til at vende hele mit liv om. Så det er jeg den evigt taknemmelig for. Ja, altså det har jo virkelig været sådan dit vendepunkt, føler jeg lidt i din historie. Absolut. Ja, okay, fedt. Så hvem er dit største forbillede? Må jeg godt sige flere? Det må du godt. Ja, jeg kan godt lave en top 3. Okay. Men jeg kan ikke sætte dem på, hvem der er mest. RuPaul Charles, hvis I kender ham, så er han drag queen. Og han er bare... Altså han inspirerer mig så meget, og han er så imponerende, fordi sådan, han har haft en mission om, at du skal være præcis, hvem du er. Og han er en 2 meter høj glamazon sort mand, der altså i 70-80'erne dressede op i drag og insisterede på at blive en del af mainstream og musikindustrien og tv, og han har været mere og mere sig selv, og i dag så har han skabt et medie-empire og har skabt et show, der hedder RuPaul's Drag Race. Hvis du ikke har set det, ligger det på Netflix, hvor han har skabt en scene, hvor unge, oftest homoseksuelle mænd, transkønnede, vidunderlige mennesker kommer ind og deler deres historie og får plads til at være dem selv. Han har skabt et helt billede, der manglede i populære medier, om hvordan du også kan være. Og det synes jeg var så vildt, og han inspirerer mig sindssygt meget. Det gør drag queens generelt, fordi der er sådan en fuldstændig rå, unapologetic, jeg skal bare have lov at være her. Og det synes jeg er så fedt. Og RuPaul, han er en meget, meget dyb sjæl, så han har også virkelig sådan mødt rigtig meget had. Altså han er en sort homoseksuel mand, der dresser op som kvinde. Han har virkelig blevet lagt for had hele sit liv, og han har bare formået at vende det til styrke og til kærlighed. Så det synes jeg er så inspirerende. Oprah, fordi Oprah. Og så har jeg 2 mere. Jane Fonda, og det føler jeg sådan lidt ligesom Oprah, fordi Jane Fonda. Så hvis du ikke kender Jane Fonda, så ligger der en dokumentar på HBO om hende, og jeg synes, du skal høre den og se den. Hun er fucking sej. Så en af de oprindelige feminister også. Sådan. Nice. Ja, og så min tidligere mentor, Melanie Ann Layer, synes jeg bare er... Fordi jeg har sådan fulgt hende i mange år, og set, hvordan hun har gået fra at være hjemløs og boet i en bil til i dag, og være multimillionær. Så det med, hun har bare beviset på, started from the bottom, now we here. Du kan vitterligt få alt, og hun har ikke engang en uddannelse, fordi hun ikke var klog nok. Nej, hun er fucking sej. Hun er nemlig rigtig sej. Så sådan, det er nok de 4, som for mig er sådan, mest inspirerende. Tusind tak, Laura. Selv tak. Og tusind tak, fordi du har vel været med i dag. Det har været så spændende at høre din historie på sådan en helt anden måde, hvor vi virkelig har fået lov at gå i dybden med det hele. Og hold op, hvor har du været mange ting igennem. Altså jeg kan godt forstå, at du har valgt at lave det, du gør i dag. Ja. Den der viden, du har fået med dig fra dit liv, den skal ud til folk. Det skal den virkelig. Det er, jeg plejer at joke med sådan, jeg har levet 8 liv i 1. Ja, det er ikke engang løgn. Hold op. Men tak for at have mig, det har været super sjovt. Ja, det har det. Og tusind tak igen, fordi du har lyst til at være med. Og hvis folk nu har lyst til at følge endnu mere med i dit liv, hvor skal de så gå hen? Ja, så skal de... Instagram er nok det nemmeste sted. lauraloop.dk hedder Instagrammen. Min hjemmeside hedder lauraloop.com. I skrivende stund er jeg ved at lave de final touches, før den bliver offentliggjort. Nå ja, for det er måske lige vigtigt at nævne, at du er jo faktisk gået international. Ja, det er jeg. Jeg skriver på engelsk, men hvis du vil arbejde med mig 1-1, så skal vi nok tale på dansk. Jeg tvinger dig ikke til at tale engelsk. Men jeg har en masse materiale fra alle de år, jeg har arbejdet på dansk, så jeg har rigtig mange online-kurser. Higher Shine, som du har refereret til her, som er et virkelig godt online-kursus. Ligger nu som selvstudie, så hvis du er helt ny til selvudvikling, og du gerne vil lære lidt om det hele, og forstå, hvad de forskellige emner handler om, så er Higher Shine dig. Så sådan, der ligger stadig en masse dansk materiale, og hvis der er noget, du mangler, så kan du bare skrive mig besked på Instagram, og så vil jeg med glæde guide dig, hvor hen det nu skulle være. Yes, super fedt. Tusind tak. Selv tak. Tusind tak, fordi du lytter til Selvværdsrejsen.
Hvis du kunne lide det her afsnit, og hvis du føler dig set, og hvis du føler dig hørt, så vil jeg elske, hvis du vil dele podcasten med dine nærmeste, eller tage et screenshot og dele på dine sociale medier. Jeg vil så gerne høre, hvad du synes om Selvværdsrejsen, så skriv en anmeldelse og giv den nogle stjerner. Så kan podcasten ud til endnu flere skønne lyttere. Jeg er så glad for, at du lytter med. Tusind tak. Vi ses.